den her video her, der taler vi om indtagninger, der peger til højre og til venstre. Og vi ser på dem både fra retsiden og fra vrangsiden. Og hvornår er det, du har brug for, at indtagningerne de peger mod højre og mod venstre? Det har du blandt andet, når du laver sådan nogle indtagninger på sådan en raglandbluse her. Der har du indtagningerne på den ene side, der peger til højre. Og du har dem på den anden side, hvor de peger til venstre. Og det er jo så her på skulderstykket, at du vil kunne se, her der peger de den ene vej, og her der peger de den anden vej. Og op i halsen, der har du tit brug for også lige at kunne lave de her indtagninger her fra vrangsiden. Derfor så har jeg lavet den her video, så du kan se, hvordan du laver dine indtagninger fra vrangsiden. Glem ikke at give videoen en tommel op. Tryk på den røde knap. Så er du medlem af min lille YouTube-klub, og så vil du se hver fredag, når jeg lægger en ny video op. Nogle gange, så kommer der også videoer lidt oftere, men som udgangspunkt, så er der en ny teknikvideo hver fredag. Rigtig god strikkerlyst. I indtagninger og udtagninger for den sags skyld, der kan du have indtagninger, der peger til højre. Det kan være en to ret sammen. Og du kan have indtagninger, der peger til venstre. Det kan være den, jeg kalder LLS. Der også hedder slip, slip, knit, og det kunne også være drejet ret sammen. Det er, når man gør det på retsiden. Men hvad nu, hvis du også skal gøre dine indtagninger fra vrangsiden? Dit striktøj, det skal ses fra retsiden, men du skal gøre dem fra vrangsiden. Hvad så? Når vi er på vrangsiden, så har vi af dem, der peger mod højre. Og når den ses fra retsiden, så er det en to vrang sammen. Og når den skal pege mod venstre, så kalder jeg den LLS vrang. Og det er også den, der hedder slip, slip, purl. Det kunne også være to drejede vrang sammen. Og i den her video her, der vil jeg vise, hvordan du strikker to ret sammen, sammen med LLS, sådan så du har indtagninger, der peger hver deres vej. Og jeg vil også vise dem fra vrangsiden, sådan så du kan se, hvordan at du super let kan få indtagninger i dit strik, der er spejlvendte. Sådan så er, hvis du strikket, det kunne være en V-hals, at du har indtagninger herover, der peger mod venstre, og indtagninger herover, der peger mod højre. Det kunne også være en ragland, hvor du havde brug for indtagninger, der peger mod venstre, og indtagninger, der peger mod højre. Det giver rigtig god mening at kunne spejlvende sine indtagninger, og derfor så skal du kunne meget mere end to ret sammen. Her der har jeg mit strikketøj, og herover der har jeg min LLS, der peger mod venstre, og herover der har jeg min to ret sammen, der peger mod højre. Og du kan tydeligt se, hvordan at de ligesom peger ind mod hinanden her. Nu vil jeg vise, hvordan jeg strikker dem. Og det her det er en strikkeprøve, og for at jeg tydeligt kan se, hvad jeg laver, så har jeg tre kantmasker i hver side, hvor jeg strikker ret på retsiden og ret på vrangsiden. Og maskerne i midten, dem strikker jeg ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Og jeg har også lige lavet tre retriller herinde, for at det hele det ikke ruller. Så, nu skal vi i gang. Jeg strikker mine første tre masker, det er kantmasker. Sådan der. Og nu laver jeg min indtagning til venstre, en LLS. Jeg løfter en maske retløs af, fører masken tilbage på venstre pind, sådan der. Så har jeg altså lige drejet min maske, og det har jeg gjort for ligesom at vende måden, at benene ligger på. Det giver en lidt finere indtagning. Og så strikker jeg den drejet ret sammen, det vil sige, at jeg går ind her bag i og stikker ind i først den ene maske, og så den næste maske, sådan der. Og så trækker jeg bare garnet med igennem, sådan, lad maskerne glide af pinden, og så har jeg min indtagning her, der peger til venstre. Så strikker jeg henover. Nu skal jeg have min indtagning, der peger mod højre. Det er den lette. Så her der strikker jeg bare to vrang sammen. Sådan der. Det var jo super, super let. Og nu kan du dem. Det kan være en fordel at se videoen et par gange.
med, hvordan man strikker de forskellige indtagninger, og så gøre det imens. Nu vil jeg vende arbejdet, og så vil jeg vise, hvordan jeg laver indtagningerne på vrangsiden. Herover, hvor jeg strikkede to ret sammen. Når jeg vender, så vil jeg jo stadigvæk have, at min indtagning den peger på samme måde, så jeg strikker lige mine tre kantmasker. Den skulle pege til højre for retsiden. Så her, der strikker jeg altså bare to rang sammen. Sådan der. Jeg stikker ind i begge masker. Helt almindelig rang. Og strikker rang. Sådan der. Og så strikker jeg bare rang hen til de næste masker. Og herhen, der skulle den jo pege til venstre, ligesom min LLS. Så jeg skal lave min LLS-vrang. Så jeg løfter en maske helt almindelig løs af. Så løfter jeg en maske ret løs af. Sådan der. Fører begge masker tilbage på venstre pind. Sådan der. Og så strikker jeg dem drejet vrang sammen. Og det er altså ikke helt nemt. Der skal du herom have garnet foran arbejdet, og skal du herom bag i. Nu skal jeg lige se, hvordan jeg gør det lettest, for at du også kan se, og der også er plads til min strikkepind. Sådan der, tror jeg. Jeg skal ind her, igennem begge masker herfra af. Sådan der. Så jeg kommer igennem maskerne hernede under. Jeg kan lige stikke en anden strikkepind ind her, så du kan se, hvad jeg skal. Jeg skal igennem her. Sådan der. Men det kan være svært at gøre her. Jeg har ikke så meget plads, og min pinde er måske lige lidt for lang. Sådan der. Så kom jeg igennem, og så strikker jeg den bare helt almindelig vrang. Så du tager bare garnet med igennem vrang. Sådan der. Ikke super tydeligt at se, det er jeg klar over, men jeg håber, at du forstår, hvad jeg gjorde. Sådan der. Nu har vi strikket den for vrangsiden, og lad os så lige se her. Her der kan vi tydeligt se den her over, hvor vi lavede vores to vrang sammen og vores to ret sammen, peger tydeligt til højre. Herover, hvor vi lavede vores LLS og LLS vrang, der peger de tydeligt til venstre, så vi har den her flotte, flotte vinkel her. Hvis det her det giver rigtig god mening for dig, og at det er noget af det, du rigtig gerne vil lære mere af, sådan en slags teknik, så er det altså noget af det, vi kommer meget mere ind på i min 3-måneders strikkeklub, som der starter her midt i april. Og du kan købe din medlemsplads for de her 3 måneder her for bare 250 kr. Der vil være undervisning, du vil modtage nogle kompendier. Der vil være sådan en helt almindelig snak frem og tilbage. Det hele det foregår på Facebook og via mail. Og det er jo altså i en lukket Facebook-gruppe. Og det er via en mail, du modtager hver uge. Hver 14. dag, der får du lov til at få mig live. Hvor jeg deler ud af mine erfaringer. Og ud fra, hvad gruppen ligesom siger, det kunne vi godt tænke os at høre lidt mere om. Der kommer jeg til at lave nogle videoer. Alle den her, som der kun er for gruppens medlemmer. Det er altså ikke videoer, der kommer til at ligge offentligt tilgængeligt på min YouTube-kanal. Til gengæld så kan jeg i gruppen godt finde på at dele videoer fra min YouTube-kanal, som der giver god mening i forhold til det, som min medlemsgruppe spørger mig om. Så hvis du vil læse mere om min medlemsgruppe, så bare læs i linket her under videoen. Tusind tak, fordi du så med. Glem ikke at give en tommel op. Hej hej, og jo, den er overhovedet ikke monteret, min nye bluse. Det er det, den næste video skal handle om. Hej hej.